vi kan lige... Mikas, kan vi ikke lide dig, eller hvad? What the fuck? Okay, så skruer jeg fandme også op for min, hvis det er lidt standard. Det er en golfmaskine. Jeg har fandme godt kørt noget hurtigere, kan jeg se. Så skal du over en anden gas, så skal du starte. Auto. Ja, det er lidt længere. Det er lidt højt. Måske ikke lige så hurtigt der, fordi det er sådan, det må... Jeg vil også sige, at det er aldrig, at køre hurtigt, fordi det er ikke selv, der er hurtigt. Det er ikke sådan, det er. Vi skal prøve at lave sådan en lejning for at blive